Vi har for nylig diskuteret vigtigheden af at kommunikere gennem videointerviews for at skabe en øjeblikkelig forbindelse med dit publikum. Lad os sammen udforske, hvorfor og hvordan du nemt kan lave et internt videointerview uden at bruge en krone. Hej, mit navn er Alberto Macari, Creative Director og grundlægger af White Rabbit Bruxelles. Forresten, hvad du ser nu, er min avatar. Fantastisk, ikke? Du vil også finde links nedenfor for at følge denne korte tutorial på det sprog, du foretrækker. Det er nemt at lave et hurtigt setup til at optage et videointerview professionelt, uden at skulle leje et studie eller investere i dyrt udstyr. Først og fremmest placer dig selv nær en kilde til naturligt lys. Vinduet på dit kontor vil være perfekt. Til at filme behøver du ikke noget fancy udstyr. Du kan blot bruge din mobiltelefon. Faktisk tilbyder de fleste producenter i dag modeller med 4K-kameraer. Så placer blot din mobiltelefon på et stativ eller en stabil overflade i øjenhøjde. Nu skal du prøve at finde en behagelig position, så du er afslappet. Mit råd er at placere dig direkte over for kameraet, så du kan formidle dit budskab mere direkte, som hvis du talte til nogen, der lytter til dig. Øjenkontakt vil hjælpe dit budskab med at passere gennem skærmen og resonere med dit publikum. Når du starter, så skal du ikke bekymre dig, hvis du udtaler et ord forkert eller gentager dig selv. Det er naturligt. Nogle gange tilføjer disse små ufuldkommenheder en autentisk tone til din tale, især hvis du besvarer direkte spørgsmål, for at hjælpe dig med at holde fokus foran kameraet. Forbered en punktliste, og hvis du har brug for lidt ekstra støtte, kan en teleprompter nogle gange være en rigtig selvtillidsbooster. Jeg håber, at denne tutorial vil hjælpe dig med at skabe dine næste opslag og øge din synlighed og autoritet i din branche gennem klare og effektfulde videoer. Og husk, hvis du vil skabe noget magisk og ønsker vejledning til at sætte dit videointerview op, står White Rabbit-teamet altid klar til at hjælpe dig med at få lavet din video på ingen tid.